Det er 10 gange igen. Hvis jeg går ud og vasker mit smørbrød op og smører den mad, jeg tror den er gået i stå igen. Ja, yes, det må jeg lige se på, hvor det er så irriterende for at stå. Der er kun to videoer i kø, ikke det der med at putte 7-8, når det går i stå hver 10 minutter, så... Bare putte 2 stykker, 2-3 stykker, så tager det stadig en time upload. Nå, det var da rimelig meget, så 17 gange igen. Jeg skal lige putte 2 mere på, og så smør den der franskesmad. Thank you.
Tid at sætte dem over igen og igen og igen og igen og igen og igen. Og blå fyrtøj. Så har det været af mange år, det er ret irriterende. Så jeg ved ikke hvorfor den går stå på gønnen altså. Det er sgu da ikke så mange år nu. Vi spørger dig med der. Kig igen, nu får jeg også stå hele tiden. Ja, tænk det nok. Det er bare det, jeg rejser mig op og vender ryggen til, så stopper den. Hvorfor fik jeg den? 10 plus 2. Det var 170, det var sådan højeste. Ej, jeg tror ikke, det er ikke sådan en, der kan give helt sindssygt 1000 gange igen eller sådan noget. Kan jeg give et par hundrede igen, måske? Ja, det er kun 14 gange, ja. 14 gange min indsats. Og så nu. Jeg vil lige forsøge at smøre det mad, hvis jeg kan få lov. Så 55%.
33 sekunder igen. Det har jeg set mange gange. Starter den igen. Fortsætter også derfor, jeg får ikke set, det spil altid, fordi det her, det driller mig sindssygt meget. Uploaden her. Ikke altid. Nogle gange gør jeg det som nu. Jeg skal godt høre, at jeg skal klikke på landet. Jeg skal også lige sætte den her gang her. Yes, nu kommer lige klikker. Sætter jeg kun 2 dage over. Jeg bliver nødt til at blive ved med at sætte, fordi jeg får meget ved at uploade det her. Hvis jeg bare sætter op eller andet, gider jeg ikke mere nu, så kommer der altså ikke mere uploads. Så kan jeg altså ikke. Så kunne jeg godt have lyst til. Jeg tror, at jeg smører mig endnu en mad og tager mig et glas mælk. Jeg har taget en med hønsesalat. Så tager jeg mig en ost og tager jeg mig et glas mælk. Jeg vil smøre et spansk rundstykke. Jeg vil meget gerne se det her. Det vil jeg. Men jeg skal også kunne spise og mælk og det der åndssvage upload. Jeg ser sådan lige. Jeg har smør på mine fingre. Jeg vil smøre et spansk rundstykke.
Men så må jeg spille længere tid, for det er jo godt se den der selv. Så jeg kan ikke rigtig, når min upload stopper hver 15 minut, så kan jeg så ikke rigtig, kan ikke rigtig gøre noget. Ja, så kunne jeg stoppe med at spille, det kunne jeg, så må jeg jo bare lægge til Netflix og gå op og ned i min seng hver 15 minut. Det har jeg ikke lyst til nu. Det er 21 gange min indsats er jo 10 kroner. Så vi smører den færdig, og så? Skal jeg klikke igen? Det er okay, men vi har også set det hele, har vi? Der er tid optaget. Først skal vi stoppe nu. Kogt. Stop.